Das ist der Texas. Ich denke, das geht ja sehr rapid. Oh yeah. Ja, voll mit Kamera. So yeah. Der Erfüll. So yeah. Wir werden es gerne nehmen. Und so geht die Wies mit Zell. Okay, wir haben Käse her. Blühen, 17. Feldmulde. Dann werden wir es gleich zu bewegen. Oh, so haben wir ein Hitzer. Ja, Turtle Beach, dem auch wird. Und so habe ich mein Blue Snowball, liegen, den am auch, den kann man hier sehen, Roselli, tak, tak. Okay, jetzt habe ich mein Computer, ja, den habe ich rot das Tool genommen. Okay, wir haben also, also ja. Das ist mein Computer, und da ist ein Bunde cool. Das war ein Lenovo Laptop, ding, ding, Gaming Computer, auf jeden Fall. Og så har jeg min mus, det er bare en Logitech, egentlig. Altså bare en IKEA musemåtte, en gammel IKEA musemåtte. Og så har jeg herover bare en lampe, jeg kan tage den, og en skridttæller, hvis jeg skal ud og gå eller sådan noget. Og min fine oplader. Ja. Så det var fedt. Det var, jeg tror egentlig godt, det var det. Det var det jo faktisk egentlig bare. Så det er to sekunder. Det gør sådan der. Yes. Det var sådan set det for i dag. Og ja. Jeg håber, I nød videoen. Og så husk at like, hvis I vil have, at jeg skal gøre et eller andet fedt med det her. Så ja. Jeg har kun én ting at sige. Og det er... See you later, alligators. Hej hej.